Skal du have en kiks eller hvad? Hvad? Skal du have en kiks? Og du også? Ja, jeg har ikke så godt endnu. Flot! Videre, så igen! Nå. Så Lasse, vi skal videre. Godt det der, Kæber. Pas på. Flot. Op, scramble. Yes. Op. Ja. Pas på armen der, Kæber. Godt. Op på top, sådan. Så pres på ham lidt. Op og væk på benene. Sådan. Smukt. Lige vist, hvad det Sådan godt. Så får han spredt ud. Beskyld halsen. Beskyld for chokesen. Pas på, han ikke tager ryggen af Musa. Pas på. Det er meget, der bruger kraft. Det er bare en Eller skrulle ud til din venstre, din højre side. Så kan det være, at du kommer ud i halfguard. Hold den arm, hold det hoved der. Sådan godt. Og så kommer op på knæene. Pas på halsen, Kæber. Op på knæene, Musa. Op på knæene. Tro på den. Aggressivt. Op på knæene. Om at få fat i hans højre arm. Om at få fat i hans højre hånd. Og så kører den fremad. Op på knæene. Sådan, så på husknæen. På husknæen. Begge to, kom så. Men der hele vejen rundt, Kajber, og så kommer du i halfguard. Han skal ikke have top. Beskyt huggene, beskyt huggene, Kæber. Han skal ikke have top nu. Han må ikke få nummer 2 hook. Se om du kan steppe over hans ben, Kæber. Pas på armen, pas på armen. Ind på dit inderlår, ind og have fat i dit inderlår, Kæber. Op, Lasse. Op på top. Sådan der. Topkontrol. Flot det der, Kæber. Luk hans ben ned, luk hans ben ned. Godt det der. Sådan, så kører den derfra. Kontrol. Du vil gerne have positionen, så kan du begynde at arbejde på submissions. Så er det sådan igen, så? Nej, det tror jeg ikke. Nå, det er kun fordi, det er submissions. Ja. Bare hold ham der, hold ham, så han ikke kommer fri. Når du kaster, så prøv at se, om du kan komme over på knee on belly, eller måske noget mount. Jamen, når du ser submission, selvfølgelig. Hold hans ben, Kæber. Han må ikke komme forbi der. Godt, Lasse. Husk presse, Lasse. Flot, Lasse. Husk fuld kontrol ind, Lasse. Fuld kontrol. Sådan. Så begynder at bruge ham. Få fat om bag hans nakke, og så bruger ham ned. Godt, Lasse. Sådan. Flot, Kæber. Få fat i hans hoved. Færdig. Sådan. Pres på hovedet, pres på hovedet. Pres. Med rundt, Lasse. Godt, Lasse. Sådan, du kører helt vejen rundt. Kom med rundt. Du kan ikke. Yes, sådan. Kom med. Skide godt. Godt, mand.